Og apropos forbrug, så er det i år 50 år siden, at danskere kunne begynde at kigge i den her slags og sætte markader i deres charterkataloger. De var nok ikke så avancerede dengang, men i 1956 begyndte Simon Spies at sende danskere til Mallorca. Sangria og grisefest blev velkendte ord også for os. Simon Spies lever ikke længere, men det gør hans ånd i bedste velgående, som Kasper Fritzsche og fotograf Magnus Platz fandt ud af på en speciel rejse, hvor det meste var næsten som dengang det begyndte. I februar havde de guldbryllup med hinanden. I denne uge har de det med Spies. Nej, stop. Ja, men vi er klar. Klokken er 4 om morgenen. Lissi og Erik Valkvist er på vej til lufthavnen med barnebarnet Thomas berettet. Billetter, pas, penge, piller. Hovedpinepiller. De runder begge snart de 70, men arbejder stadig i egen forretning. De kunne ikke leve uden at rejse. Og mindst 50 gange er turen som nu gået til Mallorca. Hej. I lufthavnen venter vennerne Frede, pensioneret klarmester på 71. Hvor er alle guiderne? Jeg synes, det var alle bajerne. Det her. Og Fredes kone Yvonne på 78. Retrobold til det. Synes du, jeg nu ikke var på en smøjs? Sammen skal de på en specialtur, der i anledningen af jubilæet er arrangeret som en tur til Mallorca så ud, da charterrejsen var ung. Ja, så god. Snart er der morgenmad, inden da en lille muserende appetitvækker, forud for 2,5 times flyvning til charterparadis. Det er mig, der skal være på grisefesterne og guideshow. Hvert minut i skaberens ånd. Klapsalver til kaptajnen, men nok også til ånden i hele maskineriet. Ånden hedder Simon Spies. Han blev en af Danmarks rigeste. Opskriften var solskinsferie for den almindelige danskers pengepunkt, bygget op omkring mottoet, det må aldrig være kedeligt. Folk lærer hinanden at kende, og selv kromosomerne bliver jo blandet i vist tilfælde. Det er sikkert kun af det gode. Danskerne fik smag for charterlivet. Millionerne væltede ind i et omfang, så formanden selv også havde råd til at holde lidt fri. Ja, altså, efter hvad folk siger, så formodes jeg at være færdig med mine 3 sabbatår den 26. august. De har prøvet det før. Arbejdsfordelingen er ren rutine. Og jeg passer på millionerne. Ja, okay. Hold kæft, der er med mig varmt dernede, mand. På Hotel Vista Sol er værelserne ikke klar endnu. Igen klar skærene med gamle rutiner. Det er for godt. Det var meget lige ved at blive tørlagt. Efter et par timer i solskin med guider, hjertelig velkommen til Mallorca, der hyldes som superstjerner, er den næste uges hjem endelig klar. En pragtfuld udsigt. Vi vil godt have en udsigt. Godt have et bad og et toilet. Og vi helst have et køleskab. Det er det, vi sådan set går efter. Det var et koldt bajer. Nu er det altså koldt. Så er det bajer. Som de 4 venner er også Mallorca blevet ældre. Småt er blevet stort, og gammelt blevet nyt. Ja, det var Ulla og Peppes restaurant. Der kan man bare se. Der hang indtil for et par år siden, alle de her skandinaviske flag hang deroppe. Du kunne få hakkebøf, du kunne få stegt flæsk og persillesovs, du kunne få frikadelle og dansk smørbrød og altså alt, hvad der var dansk, ikke? Men nu er den væk. Ja, nu er den væk, ja. Lidt ærgerligt. Lidt ærgerligt. Ja. Men smørbrød er smørbrød, også selvom det ikke fås lige om hjørnet. Hvis jeg ikke taber mig på den her tur, så går jeg kraftigt på afmærkningen, når jeg kommer hjem. Jeg har altid været sådan en sportspige. Og man tror, man er 17 år. Ikke? Og det er man ikke. Det kan man mærke på det ben. Hvad gør man så? Man trækker på rutinen. En skål for minderne og manden, der gjorde det hele muligt. Dengang havde vi jo så frygtelig mange penge, vel? Så vi kunne til at tage en uge på ferie, og vi havde børnene med også og sådan noget. 2300 for 12 uger. Det er 3 måneder. Min arbejdskollega, hun havde kufferten
Og hun var en ældre dame i forhold til mig, ikke? Jeg var 17 år. 1 krone. Og hun rejste 14 dage for den 1 krone. Og så kom hun hjem halvt. Og så sagde jeg, hvad har du lavet? Jeg var bare ude at danse svingpjat. Og så pakkede hun til kuffert igen. Når der var 1 krone, så rejste hun. Jeg skal lige nifle en gang. Det er helt ned for enden. Og du skal bare læne dig frem. Den er ikke så lang, som du regner med. Endelig fremme på Hotel Lis, smørbrødsoasen i Paella-land. Ja, det er jo dansk mad, ikke? Ikke alt det her boller med alt det der i. Det bliver man tyk og fed af det. Skal jo holde det til, ikke? Jeg dækker det lidt. Og nu ikke? Hotel Lis står endnu, mens 60'ernes hotteste danskerbar Peppes lige ved siden af er væk. Der kom man op fra Peppes bar i sin tid. Yeah, before, yes. We go to the nightclub here, yeah. Nightclub derinde, ja. Så det er jo ikke helt langt, det jeg siger, altså. Fortæller lige, at der lå en svømmepøl her, ikke? Yeah, it's a long time ago. There's a swimming pool here. Ja. 36. 37. 39. Nok er stamstedet borte, men Mallorcaen lever. Ikke mindst når klassikere som poolbingo for en stund får plads i solen. We got a winner! Velkommen herop. Vi siger tillykke. Held og tilfældigheder, måske. Men for de 4 venner er der nu ikke meget, der er tilfældigt. Vil man have gevinst, skal man tro på chancen. Hvad enten det er bingo, eller det, der er meget større. Når vi slipper håndtag en gang, hvis der er 50 kroner i kassen, så er det en regnefejl. Ja. Det kan jeg godt sige dig. Og lidt grisefester. Numrene fortsætter, dog bliver bingo til Bjørn. Bjørn Tidemand! Imens vågner det nye Mallorca til fest rundt om danskerenklaven. We love Mark. Stemmen er britisk og et par decibel højere end oppe ved poolen på Vista Sol, men lysten til at more sig den samme. Vi holder sammen, vil alting sikkert gå. Nok er hver dag en fest på Mallorca, men en fest overskygger dem alle. Den fest, der kræver det lille ekstra. Nu skal vi til grisefest. Så skal man jo være sådan lidt pæn. Den har kostet 3,80 € money. Det er nok der sådan en fransk lurkat i galleuniform. Og så gør jeg sådan på vipperen, for ellers sidder puderen der. Så! Opskriften er 50 år gammel og meget enkel. Billig rødvin, ad libitum og masser af helstegt pattegris. Tilsæt et halvdårligt spansk orkester. Og et par 100 glade turister. Konceptet holder endnu. Jo, han har 2 endnu. Måske er vinen tyndere, festen mere friseret, og gennemsnitsalderen passeret 60. Godt når man har det godt, så er det så noget, man ikke er så kønt. Nå. Men for Lissi, Yvonne, Frede og Erik er den slags ligegyldige detaljer. For dem handler det om noget ganske andet. Man har følelsen af, at man lever. Det er det, man har. Det er for sent, når der først ligger 6 hænder under jorden, ikke? Klokken er blevet 10, og festen er stadigvæk i fuld gang herinde bagved. Og det bliver den helt sikkert ved med, indtil solen igen skinner højt over Mallorca. Danseskoene er kridtet, og Yvonne og Lissi har bedt om en dans med os. Og den slags gode tilbud kan man ikke sige nej til. Så vi siger adeo Mallorca og tager udfordringen op. Er I klar, piger? Altså, Lissi, skal vi danse? Ja, nu skal jeg fandme. 1,2 millioner danskere på charterferie. I dags dato i morgenaften ser vi på en knaldroman, verdens mest solgte.